naturens politologiske swingerklub. Og kan du høre, nu begynder paringsdansen lige straks her. Ja, og se der! En homo vocalis! Han kan synge til paringsdansen, og så kan vi være de storbarmede korpiger. Det er vi. Hvor går man nu hen, når man endelig erkender, man er alt for gammel til Roskilde? Hvad kan legitimere en enkelt weekend mere væk fra konen og det syrlige smil? Hvor kan Olsen Dyrmund finde en ruin, som er større end sit eget parti? Hvor må Helle Thorning gerne tale om pige-ting, bare fordi at barn er fri? Folkemøde, det er her du møder hver en. Folkemøde, det er her du får en ekstra ben. Folkemøde, her kan du sige kloge ord. Folkemøde, mens du går under nærmeste bord. Folkemøde, mens halsen den bliver grundigt smurt. Folkemøde, så bliver de store spørgsmål spurgt. Folkemøde, hvor finder tømmermændene bedst? Folkemøde, og hvor er den virkelig fede fest? Ingen ser ølhe her, alle ser bare en fadøl mere. Lokal kol, guldhjem sol, næste snart efter Kofodskål. 40.000 mennesker og en enkelt svensker, eller er det en lokal? Ikke en eneste borger, men hele Christiansborg, så er det nemt at være social. Findes der noget tristere end frelste journalister, der ved, hvordan atletikken skal køres? De har kæmpe store gager, men køber 3 fustager på firmakortet som research. Konsulenter, Det er dem, der tjener penge. journalister, Det er konsulenter inden længe. folkevalgte, Det er dem, der ikke blev journalist. embedsmændene, Det er dem, der altid er lidt trist. dem er skuffet, Det er kaffeklubberne, de røde. hvor de troede, Der stod, det var et dolkemøde. er det hårdere, Han prøver på at være sød. men bliver morder. Hvis du er mere rød end grød. Folkemøde, Folk og fæ, de mødes her. folkemøde, Men folket er mest til besvær. folkemøde, Så er der plads til folket. Nej, men til gengæld, er der rigtig mange fæ. vi vil have folkemøde hver eneste dag. Tak fordi I kom.